Velkommen til den her video, hvor jeg skal vise jer træningsaktiviteten fra Abacus. En træning er tænkt som noget, der foregår i klasselokalet, hvor eleverne kan sidde og træne opgaver, der retter sig adaptivt ind. Vi finder træningen heroppe under opret aktivitet og kan så sætte den i gang her. Så kommer vi ind her, hvor vi kan se en guide med nogle trin i, som man skal igennem, sådan at man kan oprette aktiviteten til klassen. Det første vi gør, det er at vælge vores hold herinde, og derefter så skal vi vælge en varighed på aktiviteten. En god varighed, det plejer at være sådan mellem 25 og 40 minutter. Det er længe nok til, at opgaverne kan nå at blive lidt svære, men heller ikke for længe. I den her video, der nøjes vi dog med at tage en 5 minutters aktivitet. Det næste trin hernede, det handler om, at vi skal have udvalgt, hvad for noget indhold, der skal være i træningen. Og det er jo de emner, der svarer til gymnasiematematikken, vi har her at vælge imellem. Og man kan så vælge lige så mange emner, som man har lyst til. Her er der nøjes vi med at vælge et enkelt emne i første klasseligning. Heroppe der kan man se, hvor mange opgaver der er til det emne. Og hvis man trykker her på forstørrelsesglasset, så vil man se eksempler på de opgaver, der kommer. Nede under avanceret, der kan man udspecificere mere præcist, hvad det er for nogle opgaver, man gerne vil have. Hver eneste opgave den har sådan et læringsmål herpå, og man kan så gå ind og udvælge de læringsmål, man vil træne. Her der vælger vi bare dem alle sammen. Nedenunder der kan vi sætte den afgrænsning på, at vi kun vil have opgaver uden hjælpemidler. Det næste trin det handler om, hvordan eleverne skal arbejde. De kan enten arbejde individuelt, hvor de sidder hver for sig og arbejder sig op gennem opgaverne. De kan også arbejde i grupper, hvor man kan gå ind og definere gruppestørrelsen her. Endelig så er der den sidste valgmulighed, som er det, vi kalder for en startbillet. Her der sidder eleverne enkeltvist først. Og alt efter hvordan de klarer sig i opgaverne individuelt, så bliver de sat i grupper, der er emneinddelt af systemet. Her der vælger vi bare, at det skal være en individuel aktivitet. Til sidst så sætter vi et starttidspunkt, og vi har også mulighed for at kalde vores aktivitet noget. Hvis vi hopper over som elev, så kan vi se, at træningsaktiviteten den popper op her på aktivitetsoversigten. Og vi kan så sætte den i gang her ved at trykke start. Og så kommer vi ind, hvor vi begynder at få opgaver. Og på oven her, der kan vi se, hvor langt vi er i vores progression om at nå op til den sværeste sværhedsgrad. Og så kan vi ellers gå i gang med at prøve at svare på opgaven. Hvis vi svarer forkert på en opgave, så vil der ofte komme et hint, hvor vi kan læse, hvad man skal gøre. Og vi kan også se et eksempel på en lignende opgave. Svarer man forkert igen, så får man at vide, hvordan man skulle løse opgaven. Så ser man altså løsningen her. Men nu kan vi prøve at se, om vi kan svare rigtigt på nogle opgaver. Og I kan se, det starter med at være nogle ret nemme opgaver, vi får. Og så bliver det altså gradvis sværere. Og igen her, hvis man svarer forkert, så får man altså et hint til, hvordan man løser opgaven. Så kan det være, at man skal svare rigtigt den gang. Vi skruer lidt op for tempoet, og så prøver vi at svare på nogle opgaver her. Og I kan se foroven i progressionsbaren, at vi altså arbejder os op gennem sværhedsgraderne efterhånden, som vi svarer rigtigt. Imens eleven løser opgaven, så kan læreren følge med i, hvordan det går med klassen. Og det skal heroppe under historik, og så vælger man den træningssession, man er i gang med her. Og her der kan man se et hurtigt overblik over, hvordan det går. Man kan også se hver enkelt elev, hvordan de svarer. Og her der har man sådan overblikket, mens man også kan gå ind på den enkelte elev og se sådan mere tydeligt her, hvordan de har arbejdet sig op gennem opgaverne. Her kan man se for hver enkelt elev, hvor mange procent rigtigt de har svaret. Og her der kan man se en fordeling på de læringsmål, som der er flest, der har svaret forkert på. Så man får altså sådan lidt et overblik over, hvad klassen har svært ved. Og endelig så kan man se for emnet heroppe, hvor mange procent rigtigt der er blevet svaret. Ud fra hver elev, der kan man også se nogle forskellige tal. Dels kan man se en score herover, som er et mål for, hvor tæt man er på at nå op til de sværeste opgaver. Man kan også se, hvor mange procent rigtigt man har svaret på. Og så endelig kan man se, hvor mange opgaver man har nået at svare. Man har også mulighed for at gå ind og se de opgaver, man svarede forkert på, og se en udspecificeret løsning på dem. Og den gule betyder noget, man har svaret forkert på første gang og rigtigt på anden gang. Og det kan man altså så se for hver enkelt elev her.
man kan se, hvordan man bevæger sig op igennem emnerne her. Læreren kan også klikke sig ind på den enkelte elev, og så se, hvad var det for nogle opgaver, den her elev fik. Og det her, det er så det samme, som eleven kan se inde på sin egen resultatoversigt, og det er markeret med en farve, hvordan man har klaret sig ud for hver enkelt opgave. Det var alt om træningsaktiviteten fra Abacus. Tak fordi I så med.